Hej, jeg hedder Emre Østhuns, og jeg er fjernvarmespecialist hos COWI. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om luftbåren termografering. Vi arbejder med noget, der hedder luftbåren termografering, fordi at vi ved, at der er rigtig mange fjernvarmeværker, der har problemer med øget varmetab og lækager i deres netværk. Mange af værkerne ikke selv kan finde frem til de her lækager, fordi de ikke har de rigtige udstyr, og de har ikke et billede af, hvordan forholdene står til ude i nettet. Det vi gør for dem, det er, at vi flyver med en flyvemaskine, som er udstyret med et termografisk kamera, og der bliver taget nogle billeder af fjernvarmeområdet fra luften med det her termofølsomme kamera, som så bliver sat sammen til et større billede. My name is Alex Huijbrechtsen. I'm the asset manager of the district heating in Rotterdam. We have done the first thermal survey and it gives us a profound image of the thermal and actual leakages, which is very accurate. By repairing the pipes in early stage, we were able to prevent unscheduled failures. And it seems that it actually expands the lifetime of the steel pipe due to the action we took. Når det her billede er sat sammen, så går vi direkte i gang med at sammenligne ledningsnettet med de billeder, vi har. Altså det, som vi kalder for termomusikken. Og derfor kan vi så hurtigt se, om der skulle være nogle lækager ude i nettet. Dels så ser vi oftest, at der er mange lækager, og vi ser også, at der er mange punkter, hvor at varmetabet er meget, meget stort for ledningsnettet. Og når vi finder de her områder, så sætter vi nogle anmærkninger, og vi laver en klassificering baseret på vores viden om de her anomaliteter ude i nettet og vores fjernvarmeviden. Og det er så det produkt, som vi leverer tilbage til kunden, så de har et helt billede af, hvordan tilstandene og tilstandsregistreringen i nettet er. We do leak measuring, but that seem not to be as accurate as the thermal scan. Well, we did some calculations, and by repairing the pipes earlier, we didn't have to renew the pipes, but only the isolation, and the benefit was about 5 or 10 times better than we had to renew the pipes. Når de har fået det her, kan de direkte gå i gang med deres renoveringsarbejde, og de kan gå i gang med at reparere de største lækager, som er blevet fundet. Og man ser hurtigt efterfølgende, at vandtabet fra deres system bliver reduceret, og de opnår store energibesparelser. Så det er et rigtig, rigtig godt produkt, og en rigtig, rigtig god måde at finde varmetab og lækager fra systemerne på. Well, I was very surprised that they had such an accurate position of the thermal leakages, and therefore we had 100% score everywhere we went in the ground. There was a thermal or an actual leakage. Vi starter med et opstartsmøde, hvor vi holder møde med vores kunder og får et kort over deres ledningsnet og får nogle informationer om, hvor stor deres vandtab og deres varmetab fra nettet er. Når det så er gjort, så kan vi faktisk direkte komme i gang med at udføre scanningerne og så igangsætte arbejdet, som vi skal lave. Well, it needs to be done in a specific cold period because it detects the temperature difference between the ground and the pipes. We run about between the 100 and 110 degrees, and the colder it is, the better the images you get.
Hvordan er jeres kunders feedback på jeres service? Generelt så får vi et pænt feedback. Vi får tit og ofte nogle gode tilbagemeldinger i form af de fundne punkter og de fundne anomaliteter. Faktisk er nogle lækager, som de har været ude at lukke, og de hurtigt et par dage efter kan se, at vandfaldet eller vandtabet er begyndt at falde, og dermed reducerer de også mange af deres varmetab og energitab fra nettet. Så vi får generelt en rigtig, rigtig god feedback. Man kan jo sige, sammenlignet over for investeringsprisen på selve projektet og de energibesparelser, de opnår fra vandtab og fra dårlige isolerede rør, jamen så er tilbagebetalingstiden faktisk generelt meget kort. Så altså, de får en meget, meget stor økonomisk gevinst. So it depends on if you have a good measuring system or not. And even if you do have a good measuring system, it's not possible that you can measure every pipe you have in the ground. And the coverage of the thermal scan was almost about 100% of our network.